vil godt starte med at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Storvognsklubben, de største børn fra alle 3 stuer, har selv valgt, hvad de godt kunne tænke sig at være i stykket. Derfor har vi både prinsesser og spejdermand og bentænder og løver og drager og alt muligt forskelligt. Og de har også selv valgt, sådan, hvad der skulle ske i stykket, så de har delvis været med til at skrive det selv. Så jeg vil byde jer rigtig hjertelig velkommen til et dejligt teaterstykke, som hedder Eventyret om, hvordan prinsesse Selina mødte kong Spejdermand. Der var engang 8 rigtig søde og yndige prinsesser, og de ville rigtig gerne holde en fest. Så de besluttede sig for, at de ville gå ud i skoven og plukke nogle blomster, som de kunne pynte op med til festen. Så prinsesse Anna siger, og så gik de yndige prinsesser ud i skoven og plukkede nogle fine blomster. Men lige pludselig, så kommer der nogle farlige løver snigende. Prinsesserne bliver forskrækket og råber. Så kommer bentænderne og Spejdermand og bekæmper de farlige løver. Så følger vi den hjem. Og bagefter så følger de prinsesserne tilbage til deres slot. Okay. Og så siger kong Spejdermand, Kan jeg bare vise jer? men prinsesserne er kommet sig over forskrækkelsen, siger prinsesse Selina. Og så måtte pigerne ud i skoven igen for at finde blomster. Men det turde de ikke, for ude foran slottet lå der 2 drager og spydde ild. Og så råber prinsesserne. Bentænderne og kong Spejdermand bekæmper de onde drager. Så kunne de yndige prinsesser igen gå ud i skoven og finde de blomster, de havde tabt. Men lige pludselig får prinsesse Selina og kong Spejdermand over på hinanden. De tager hinanden i hånden, og kong Spejdermand lægger sig ned på sit knæ og siger, Vil du ikke gifte med mig? og så får prinsesse Selina lige et lille... Så går prinsesserne og kong Spejdermand tilbage til deres slot og pynter op med de fine blomster. Nu er det sådan, at de farlige løver og de onde drager, de vil også gerne med til festen. Men det kunne de jo ikke, for prinsesserne var bange for det. Men så kom prinsesse Trylle Anna, og så siger hun, Nu skal de gå igen. og så blev alle de onde farlige dyr gode igen og fik lov til at komme med til festen, som vi nu kunne holde.
er de fine. Nej, hold da op. Kongekroner her. Anna. Anna. Anna.